Felix, kan du godt lide katte? Katte, kyllinger. Felix, hvad vil du gøre, hvis nu der kom en kat og jeg ville derude i naturen? Så vil jeg flyve, jeg har glemt. Vi kan jo flyve efter mig. Du er heldig, du har vinger, så kan du flyve for katten. Nej, for de kan jo også flyve, har jeg jo lige sagt. Nej, de kan jeg. Jo, vi kan. Nogle dyr kan flyve, nogle kan ikke. Katte kan ikke. Men du kan være glad for, at du kan. For her kommer en sang om en kattekilling, der spiser en mus. Mig, der er en lille kattekilling. Hej med jer. Hej hej. Se den lille kattekilling, nej hvor er den sød. Den har fine hvide puder og en pels er blød. Den kan se miau og spinde ligesom sin mor. Den skal snart have lært at finde hen, hvor musen bor. Hej, jeg er en lille mus. Jeg er lige flyttet hertil. Jeg vil gerne lege med dig. Lille kat, skal vi ikke læse en bog eller et eller andet? Lille mus, kom op af hullet. Kom og lege til fat. Vil du ikke lege med den lille flytte kat? Nej, det må jeg ikke for min far og min mor. De har sagt, at det var dig, der spiste min store bror. Hvad synes du om sangen? Det dårligste, jeg ikke nogensinde har hørt. Fordi katte, de er så dumme, at jeg dræber dem, hvis de kommer tæt på mig. Er jeg god til karate? Jo, det er jeg. Felix, du er en fugl, og må så se din karate. Uish, ja. Uish.